Hej venner. Vi skal spise noget mere vildt. Det skal vi både til hverdag og til fest. Og denne her gang, der laver vi det med Nordisk Safari Clubs egen barbecue sauce. Så hæng på. Sommergæster, de skal selvfølgelig have sommerbuk. Vi laver grillspyd med barbecue sauce. Så laver vi sticky coconut rice og lynstegte grøntsager. Minimal tid i køkkenet, maksimal tid sammen med dine gæster. Okay, hæng på, så går vi i gang. Vi skal have lavet noget barbecue sauce, og jeg bruger også min barbecue sauce som marinade. Vi tager 3 rødløg og hakker. Vi sorterer vores rødløg i noget olie, og vi må godt tage noget farve og blive dejligt karamelliseret. Løgene er sorteret godt ned. Vi giver dem lige de hakkede timian og rosmarin og hvidløg samt en god gang tomatpuré. Det brænder vi lige af 1 minuts tid. Så kører smagsbussen. Vi starter med en deciliter eller 75 gram brun farin. Det er cirka der. En deciliter teriyaki sauce. Yes sir. En deciliter bourbon whisky. Nu er det jo en barbecue sauce. Så den er mere mortmand. Sådan der. En deciliter ketchup. Og en halv deciliter sojasauce. En deciliter æblejuice, det kan jo undlades, hvis man ikke har det. Resten burde man jo have. Sådan der. Så tager vi lige et skvat chili sauce. Sådan der. Og Worcester sauce skal vi selvfølgelig også have. En squeeze af. Sådan. Lidt dijonsenap. Noget smuk paprika. Altid godt. Og noget sort peber selvfølgelig. Lidt chili efter behov. Over simmer i 20 minutter. Og derefter så blender vi det. Simmer videre i 20 minutter. Og så justerer vi smag. The NSK BBQ sauce. Altså Nordisk Safari Clubs egen barbecue sauce. Ja. Yeah. Køllen er tøet op. Vi skal have skilt den ad i muskelgrupper. Befriet den for sener og hinder. Og så skal vi have skåret den ud i chunks af 3x3 cm. Vi har tørbrændet kødet i 12 timer. I 1,5% salt. Det vil sige, at vi har tørsaltet det med 15 gram salt per kilo i 12 timer. Nu kommer vi det op i en frysepose. Sådan. Så giver vi den noget af vores lækre barbecue sauce. Og når vi marinerer, så kan man godt lige spæde lidt op med lidt olie. Og så får den altså bare rigeligt af det her lækre her. Derefter masser det godt. Og læg det på køl i mindst 12 timer. Vi monterer chunksene med lidt afstand mellem dem, og da der stadig er nogle timer til gæsterne kommer, så over på fadet, film over ind i køleskabet. Grilles 4 minutter, hvile 8-10 minutter. Sådan. Vi har basmati-risen, som vi koger i kokosmælk. Det viser jeg lige om lidt. Super nemt. Så tager vi noget grønt, og det skal være grønt, fordi der skal nogle pangfarver på. Choy, og så nogle bimi broccoli, de her broccoli sprouts, og så nogle grønne asparges og lidt hvidløg. Og det kan man skære i nogle tynde skiver, eller så må man ty til maskinen, og det gør jeg i dag. Så kan man altid lige rive lidt chili i, og husk altid have en frossen chili i fryser. Så går vi til risene. Kokosmælk. 1 dåse kokosmælk. Brug det som målebærer. Ris. Vand. Simmer i 10 minutter. Sluk. Hvil i 10 minutter. Så er det bare klart. Yes. Det bliver på grillen i stedet for at få i haven, fordi den danske sommer. Yes sir. Kød hviler i 10 minutter, og imens laver vi grøntsager. Så kører vi. Det er nu sorteret godt ned i en 3-4 minutter. Får lige lidt teriyaki sauce. Og vi kan have noget
limesaft. Salt og peber. Det er klar. Så venner, det var det. Sticky coconut rice, grøntsager med teriyaki, barbecue chunks fra kølle. Det bliver ikke bedre. Sommervejret kunne have været bedre, hvis vi skulle spise ud. Det kommer vi ikke til. Husk nu på, hvis jeg kan lave det, så kan du også. Knæk og bræk, også i køkkenet, okay?